Ville Geil, god vending af hende, og så en fin afslutning. Yeah! Et af årets bedste mål på Viborg Stadion, signeret Ville Geil, der laver et forkrydendes mål. Og lige drejer sig rundt. På det. Det er så vildt, den detalje lykkes. Først dribling, og så afslutning 3-0 på kom. Men ved du hvad, jeg sidder og tror på, at hun laver sådan en afslutning, lige da hun vender med den der vending, tænker jeg. Ved du hvad, Ville Geil, du har altså en god højre fod, smæk den bare ind, og så gør hun det. Klasse mål. Hej allesammen. Tusind tak til jer, der har stemt på mit mål som årets. Det er jeg sindssygt glad for, og det er nok et mål, jeg aldrig vil glemme. Nu glæder jeg mig bare til at komme tilbage på fodboldbanen, og så håber jeg på, at vi får et fantastisk landsholdsår med EM til sommer.